Jeg tænker at lave en roomtour. Så ja, det er særligt med at lukke døren her. Det er ikke så tydeligt. Ja, det er det i hvert fald. Mit værelse. Så starter vi her med min seng. Den ser sådan her ud. Og nedenunder. Og der har vi en lille græskastørne der. Og så har jeg selv malet noget der. Jeg har også selv malet der. Og så hvis vi drejer rundt her, så har jeg nogle reoler, der er meget rodet. Og et lille sminkebord. Og en stol og en kasse med udklædning. Hvis vi så drejer her, og har jeg min lille plakater og min ballon og alt muligt. Og så her, så har jeg en stol og min altan eller... Og min skostol og skrivebord. Det er lidt roligt endnu. Og her er min kattes krassetræ. Og så kan jeg lige få et hurtigt øvelse her. Hvis I kan fornemme det, så er masser af ting, der hænger på min væg. Det her elsker jeg bare. Men nu vil jeg slutte af for denne her video. Hej hej!